Fordi jeg vil gerne have, at hun stadig har sin adfærd med, at hun kan tulle rundt med sine ben, og det gør hun ikke. Det så jeg lige med honey, så tager hun dem jo og spiser dem i løbet af øjeblik. Og så har hun ikke sit legetøj i gåseøjne. Men der har hun så nu ved at der, jeg lader de andre blive på den anden side. Og nu kan jeg se, at der skal en gulvskrubbe til, fordi det har været, det har været, det er jo snevejr udenfor, og tøvejr og alt muligt. Så god træning til jer andre.